Kasper, du står her sammen med dine kollegaer på vel et af de største stande på forårsmessen. Kan du ikke lige forklare lidt om, hvad det er, I har at byde på her? Ja, vi vil gerne fortælle om håndværkerhuset i Aalborg. Håndværkerhuset i Aalborg, det er jo cirka 30 år gammelt. Det blev stiftet af Aalborg Kommune og Nordjyllands Amt. De restaurerer sådan, at den fine gamle købmandsgård fra 1635, den blev sat i stand til de gamle håndværksfag i Aalborg. Og det er der, vi samles, og det er der, vi samler vores gamle teknikker og værktøjer, og publikum kan komme og se de forskellige værksteder og opleve, hvordan de gamle håndværk, de kører. Og det er simpelthen inden for alle slags håndværk? Ikke alle slags. Det er primært, så har vi jo smeder og koversmede og blikkenslærerfag, og vi har møbelpolsterfag, og vi har urmærfag, og vi har tømmer og snikker og trædrejer. Og så har vi møbelpolster, har jeg nævnt. Og så har vi de rejsende håndværkere, naveren, dem de kalder skandinaver, eller naver, ja. De rejsende, der har været ude at rejse i mindst et år og en dag, de kan så søge hjem og have kammeratlig samvær med sine kollegaer, ja. Og Hans Jørgen, din kollega her om bag ved mig, han har blandt andet, han kan vise os, hvordan I bruger nogle af de her gamle redskaber. Hans Jørgen, hvad er det, du står med der? Det er et lommeur, som er lavet i Paris i 1776, og det er det, der hedder spindelur. Det har en meget interessant ting. Alle kender jo en cykelkæde, og her kan I se et hjul, hvor fjederen ligger inde i, og så går der en kæde over på et andet hjul her, hvor der er gear, ligesom på en cykel. Og kæden her, som jo er, hvad er den, tredjedel millimeter, den er lavet nøjagtigt ligesom en cykelkæde. Det vil sige små led, der er stanset ud og nittet sammen. Og det er lavet i 1776. Det er jo imponerende. Det er jo håndværk. Ja, man kan jo sagtens drage linjer til, hvordan teknikken og mekanikken fungerer i dag. Altså, hvor stor udvikling er der sket? Jamen, selve konstruktionen af et ur, selve opbygningen af et ur, den er faktisk den samme, som den aldrig har været. Det, der er sket i den tid, det er, at man har udviklet nye ting. Der har siddet masser af mine gamle kollegaer, som har tænkt, at det her kunne laves på en lidt anden måde. Men selve systemet, antal hjul og så videre, og gangkonstruktion, de ligner hinanden helt fantastisk. Men det har været virkelig håndværk, hvor der er rigtig at lave mange sjove ting.